Lieder. Frohe Weihnachten, da! God jul og godt nytår til alle. God jul til danskere og godt nytår til alle sammen. Nej. Jeg vil gerne ønske en rigtig god jul og en rigtig god nytår til alle sammen. Hej hej! Happy Christmas, everybody! God jul og godt nytår til alle sammen. Hej! Glædelig jul og godt nytår. Godt nytår og god jul, mand! Glædelig jul og godt nytår. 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 God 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 jul og godt nytår. Счастливого Рождества и Нового года. Så, желаем вам доброго гозит. Next time живи и здраво. Дай ли god jul og godt nytår. Glædelig jul. Hej hej. Så er der bare god jul og godt nytår, og det er fra... Det er fra Haderslev. Og, det er så fra, og så er det lige her fra Sønderborg. Ses til næste år. Glædelig jul, jul og godt nytår fra Kurs Julemedie. God jul, og jeg skal have god i dag. Og god påske. Og god påske og god sommerferie. Og god nytår. Nytår. Og godt nytår. Og godt nytår.